God aften og velkommen til programmet. I aften har vi fokus på social arv og venstrebrødre. Derfor har vi besøg af Selina Nikolajsen, som er 18 år gammel og venstrebrødre. God aften og velkommen. Tak. Nå, Selina, du vil fortælle om dit ret barske liv, som med forældre som stofmisbrugere. Du er i dag selv i gang med en ungdomsuddannelse og går i 2G på Frederiksborg Gymnasium, og du er helt ude af stofmisbrug og stofmisbrugermiljøet. Kan du fortælle, hvordan det er gået for dig? Da jeg var omkring 8 år gammel, der blev jeg taget ud af hjemmet, fordi mine forældre var begge stofmisbrugere, og jeg kunne simpelthen ikke være derhjemme mere. Det gik for meget ud over min skolegang. Og det var ligesom kommunen og skolen og pædagoger i børn og pædagoger i klubben, der ligesom fik sat en stopper for det, og ligesom opdagede, at jeg havde brug for hjælp. Altså det var sådan noget med, at jeg fik ikke morgenmad, og nogle gange der fik jeg heller ikke frokostmad. Og nogle aftener, der var min mor og far var ude, og jeg var selv alene hjemme om natten. Så nogle gange der kom jeg også rigtig sent i seng. Jeg skulle også rigtig tit passe på min lillebror, som var 6 år gammel. Ja, og altså, han havde det jo heller ikke godt. Han havde det forfærdeligt, som mig. For hvad skete der, da du blev flyttet ud derhjemme? Da jeg var omkring 8 år gammel og lige blevet taget ud hjem, der blev jeg sat hos en plejefamilie, og i starten der gik det rigtig godt. Men senere hen, da jeg boede selv, hos selv fik børn, der koncentrerede de sig ligesom bare mere om den nye baby end mig, så jeg fik det også rigtig dårligt der. Da jeg var 11-12 år gammel, der kom jeg på en institution, altså et børnehjem, og boede der indtil jeg blev 18 år. Og hvordan var det så at bo på en institution? Altså, hvordan er det? Altså, det er lidt svært at sætte sig ind i. En som bare vokser op i en normal børnefamilie. Hvordan er det at bo på en institution? Altså, jeg havde det ikke særlig godt. Der var ikke særlig mange voksne. Altså, vi børn var meget alene. Ja, og de andre børn, de havde det heller ikke godt. Men så vi børn, vi var ligesom nødt til at klare os selv, at de store måtte tage sig af de små. Men altså, vi børn, vi havde et rigtig godt fællesskab, men vi blev ligesom en familie. Nogle af dem ses jeg stadigvæk med i dag. Hvad er det så, der er sket for dig? Altså, at jeg er kommet hertil, hvor jeg er kommet til i dag. Ja, altså, jeg gik i den lokale kommuneskole, og der fik jeg en rigtig god kammerat, som jeg nærmest i dag betragter som min bror. Vi er sammen rigtig tit. Ja, da jeg var 14 år og gik i 8. klasse, der boede jeg på et børnehjem, og det der børnehjem, de tog sig ikke så meget af mig. Så rigtig tit, der var jeg hjemme hos ham her Jonas' familie. Og jeg overnattede der, jeg fik mad og sådan noget, og de tog mig nærmest ind, som om at jeg var deres eget barn. Så derfor har jeg virkelig bare fået et broderligt forhold til Jonas i dag. Ja. Ja. Jonas' forældre, de har også hjulpet mig til at få et mere positivt syn på livet, og de bakkede mig ligesom op i skolen. Og de fik mig ligesom til at synes, at jeg skulle blive ved med at kæmpe med det her skole, fordi så kunne jeg godt blive sådan noget. Nu går jeg så i gymnasiet. Så du bor alene i gymnasiet og får økonomisk hjælp fra kommunen over en SU, så du kan klare dig selv, men du er også begyndt at søge mere del med arbejde, hvilket du har fortalt, det går ud over din skolegang. Hvad er det, der er sket? Når man fylder 18 år, så er det bare slut. Så får man ikke flere penge. Herefter er man bare alene. Herefter er det bare alene studiestøtten, man ligesom har at gøre godt med. Og det er altså i dag udboende SU. Det er 5.600. Og det er virkelig svært at klare sig for de penge, når ens lejlighed koster, jeg bor herude i Sofienborg, og ens lejlighed koster 5.000 om måneden, så er der altså ikke særlig mange penge tilbage til transport og tøj og mad. Derfor arbejder jeg 2 steder, og jeg arbejder cirka, ud over min skole, arbejder jeg cirka 25 timer om ugen.
Jeg får lektiehjælp fra nogen fra min overklasse i de forskellige fag, fordi jeg har lidt svært med nogle fag, fordi jeg aldrig i folkeskolen har fået lektiehjælp på den måde. Men hvad betyder det nu, at du er i den her svære situation? Altså, hvad kan du se frem til i den nærmeste fremtid? Jeg håber at kunne holde fast i gymnasiet og få min studentereksamen. Men jeg er netop blevet sagt op på et af mine 2 jobs på grund af nedskæringen. Og jeg bruger ekstra meget tid på at finde et nyt job nu, fordi ellers så ved jeg ikke, hvad der skal ske. Hvis jeg ikke finder det her job, så må jeg droppe gymnasiet, fordi jeg ikke kan blive boende. Og så ryger min SU også. Så ryger Ja, så ryger min SU. Og så er jeg bare alvorligt på skideren, så ved jeg virkelig ikke, hvad der skal ske. Men ja. Men jeg håber, at jeg kan gennemføre gymnasiet, og så vil jeg godt, jeg vil godt arbejde med at hjælpe andre børn, ligesom mig selv. Og ligesom hjælpe dem med at få en uddannelse, selvom de kommer fra forældre, der ikke ligesom har kunnet tage sig af dem rigtigt. Så jeg vil rigtig gerne være pædagog eller socialrådgiver eller noget i den stil. Ja, det var så din historie, og den var ikke så normal den der, men det sker rundt omkring overalt i landet, og politikerne snakker meget om, at vi skal have flere mønsterbrydere, men din historie viser jo bare, at det offentlige hjælp, og det hele bare ikke skruet rigtigt nok sammen til det. Men ja, tak fordi du var med i aften. Tak fordi du kom. Ja, og i morgen kan du følge med, hvor vi får en politiker i studiet, der fortæller, hvad vi kan gøre ved det. Tak for i aften.